forlænger det min karriere bare med et halvt år, jamen, så er de penge jo tjent hjem mange gange. Så det er jo ligesom du investerer i aktier for at skabe en god økonomi, jamen, så investerede jeg jo i min krop for at jeg kunne holde til at spille lidt længere. Ja, helt fra start, så er det jo fra, at jeg nærmest skulle gå. Jeg havde en bold mellem fødderne, og jeg brugte alle døgnets timer, hvor jeg ikke enten var i skole eller daginstitution eller et eller andet, på at spille fodbold. Og den passion har jeg altid haft, og glæden ved at spille fodbold. Og heldigvis så nåede jeg også et punkt, hvor jeg kom til at leve af det en dag. Og det sagde jeg altid som barn, at det var altid, når jeg blev professionel fodboldspiller, det var ikke hvis. Jeg havde en far, som selvfølgelig også har været fodboldspiller og træner på højt niveau, som har rådgivet mig meget. Han har aldrig pushet mig, han har altid været en støttende faderfigur fra mig. Og der har der også været perioder i min ungdom, hvor det ikke var så sjovt. Blandt andet når man begyndte at komme ind omkring de her hold, hvor man skulle udtages til udvalgte hold, og man ikke lige kom med. Der var også en periode, hvor jeg ikke spillede på førstehold i OB som ungdomsspiller. Og det var jo de lidt hårde perioder, for jeg har altid været vant til, at det var en af de bedste spillere i min årgang, og lige pludselig så var jeg det ikke. Og der var det jo vigtigt med nogle gode råd. Så var der på et andet tidspunkt, hvor jeg kom op som juniorspiller i OB, og det var den periode, hvor at man tog nogle gevaldige hop fysisk, og der var jeg måske lidt bagefter mange af de andre, og var ikke lige så stærk og hurtig, som de var. Og så var at jeg snakkede med klubben om at sige, at det må jeg jo gøre noget ved så. Så jeg brugte alle mine fridage i et fitnesscenter, og i løbet af et år, der gik jeg fra at være på andenholdet til at være på ungdomslandsholdet. Så det der med, at man hele tiden man troede på, at man nok skulle komme gennem hårdt arbejde. Jeg ved godt, hvis man får en eller anden specifik skade, jamen så er der forløb, man kan følge, og så kommer du tilbage igen. Men i og med, at vi ikke rigtig vidste til at starte med, hvad der var årsagen til de her overbelastningsskader, det var det mest frustrerende. Og der gik man jo ligesom og søgte mig efter at finde ud af, jamen, hvad er det, jeg kan optimere? Er det min træning? Er det fordi, jeg spiser forkert? Sover jeg ikke nok? Så går du og tænker mig over tingene, og ligesom prøver at finde en vej, ikke? Og så lige pludselig, der finder du de ting, der faktisk gør, at nu kan du mærke, at der er fremgang i tingene. Og det er jo rigtig fedt, efter man har levet i en periode, ikke? Og du bliver også bevidst om nogle ting. At du kommer i nogle perioder, hvor der er off-season, ikke? Og du ligesom skal holde dig i gang. Og der kan jeg bare mærke på et tidspunkt også, hvor jeg faktisk har stået for mig, at det selv altid med at løbe og gå i fitness og sådan noget. Jamen, der er jeg måske brug for en, der ligesom hjalp mig med det. Det her med at komme ned, lagde hjernen ude på siden, og så knoklede vi bare igennem, og du havde altid nogle gode programmer specifikt til mig, og den sport, jeg spiller, og den krop, jeg nu har, og de ting, vi skulle styrke. Og det gjorde jo bare, at det var det hele værd. Og man kan også sige, at ja, du betaler for det, men forlænger det min karriere bare med et halvt år, jamen, så er de penge jo tjent hjem mange gange. Så det er jo ligesom du investerer i aktier for at skabe en god økonomi, jamen, så investerede jeg jo i min krop for at jeg kunne holde til at spille lidt længere. Det er jo det her med, jamen, hvis du elsker det, du gør, så er du også villig til at investere, så du kan fortsætte så lang tid overhovedet vil.